Jeg går til YouTube-kanalen. Mit navn er Dan Hegårds togkanal. Her har vi 52-16'eren som IC-tog til Aalborg. Og med røde døre og 54-16 og 50-16'eren. Mit navn var Dan Hegårds togkanal her fra Aarhus Station år 2018. Vi ses i næste video. Husk at give et like. Her fra Aarhus Banegård år 2018.